Hvert år bliver over 100.000 taget på fast gerning, når de bryder loven på de danske veje. Så sidder vi kraftigt stille herovre. De trykker speederen i bund, de har sprit i blodet, og de tager ingen hensyn til andre. I Politijagt følger vi Færdselspolitiet, når betjentene sætter en stopper for Danmarks farligste trafikanter. I dette afsnit... For pokker drikker øl om formiddagen, inden du skal på arbejde. Ved du hvad? Ved jeg hvad? Hænger ikke helt ærligt, det er ikke din mening. Daglader. Har du noget lommeren, jeg kan stikke skaderne på? Ja. Du holder ikke for fuld stop. Det kommer ikke nogen. Mulig spritbelæs på motorvejen. Har du kørt på? Det må jeg ikke have fået tilbage. Lidt mærkelig forklaring. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Ja, det er fint. Vi kæmper. Den skal du have godt under tungen og om i siderne. Det var ikke smart, det her. Nej. I Nordsjælland er Jørgen sammen med mange kollegaer på vej ud til årets største aktion i politikredsen. I dag laver vi en totalkontrol. Så der kommer en masse ressourcer med en masse kompetencer, som bliver fordelt på forskellige hold rundt omkring i vores politikreds. Udelukkende med det formål at have fokus på sprit, narkotika og hvad der ellers ruller op under neglene. Det stopper til, jeg skal til i første omgang. Det er i Ramløse. Og den måde, vi strukturerer det på, det er, at den kørsel, der kører ud af byen, bliver stoppet af et hold. Goddag, Færdselspolitiet. Tak skal du have. Så skal vi høre, om du har noget alkohol i dag. Og den kørsel, der kører ind i byen, bliver også stoppet af et andet hold. Der kommer lige en kollega, så skulle lige have dig til blæse i alkometeren nemlig. Der går ikke ret lang tid, så stopper jeg køretøj, hvor jeg kan med det samme konstatere, at føreren faktisk lugter alkohol. Det er en skidt, du råder ud i. Jeg spørger ham, hvor han er på vej hen, og han oplyser faktisk, at han er vagt, og han er på vej til sit arbejde. Har du et problem med alkohol? Ja. For pokker drikker du så øl om formiddagen, inden du skal på arbejde om eftermiddagen. Det var fordi, jeg ikke lavede havearbejde. Ja, det skal du lade være med. Ja. Så også skal du tage cyklen på arbejde. Ja. Det er skidt stil, det her. Ja. Han er lige under grænsen, og det synes jeg i min verden, at det er forkasteligt. Og det gør jeg ham også opmærksom på. Du er under grænsen. Ja. Men uanset hvad, så er du beruset. Er det således, at du implicerer færdsuheld, og selvom du er under promillegrænsen, så tillægger jeg mig dig skylden for at være så årsagen til uheldet. Nu er jeg sovet til timer, så tænker jeg over det. Ja. Kør nu forsigtigt. Ikke? Godt. Få kilometer derfra, nær Helsinge, står aktionens leder sammen med en af de i alt 9 grupper af betjente, der kontrollerer trafikanter i dag. Og der er en god grund til valget af tid og sted for aktionen. Hej, du har et kørekort med? Ja. Tak skal du have. Vi har specielt målrettet indsatsen i dag, fordi vi via vores analyser kan se, at Gribskov Kommune, det er faktisk den kommune i vores politikreds, hvor der sker flest ulykker, hvor spiritus er en del. Og dagen i dag, det er den ugedag, hvor der faktisk statistisk sker flest spiritusulykker. Ja, kør lige frem til ham, der står og vinker der. I Ramløse har Jørgens kollega stoppet endnu en bilist, som får hans alarmklokker til at ringe. Hvad er det for en af dem? Har ham i den blå, eller hvad? Ja. Så Jørgen kalder op til vagtcentralen for at tjekke op på manden. Og gå ind et stykke til KR. Gruppe 3. Og jeg undersøger vent. Og den her person her viser sig at være efterlyst. Efterlyst betyder, at man i en eller anden form for en sammenhæng er efterlyst af politiet eller andre myndigheder. Bilisten her er efterlyst af fogedretten, fordi han skylder penge. En anden ting, det var, hvad er han kendt for? Han er kendt for lov og Så bliver jeg gjort opmærksom på, at han er kendt i vores system for blandt andet lov for sende stoffer. Ja, hvor han har fået udretning og beskæret 0,03 gram kokain. Allerede der, så tilkalder jeg et køretøj, hvor vi har et narkometer i, men har fokus på fodsagen til at starte med. Og går ind færdsel, kan du sende et narkometer ud til Frederiksværks Gade og Søkrogvej? Vi er på vej. Du er efterlyst. Ja, i fogedretten. I det tilfælde her har han ikke mødt op, og han har ikke overholdt de aftaler, der tidligere blev lavet, og derfor er der lavet en anholdsbeslutning på ham. Ja, jeg tænker på, hvis jeg kunne betale nu eller andet. Ikke nu, men jeg har 2.000 på mig. Jeg har en kammerat, der i hvert fald kunne låne pengene lige hernede, hvor jeg kørte fra. Ja, men nu er du trukket så langt. Ja, og på fogedretten, der er jo morrenter på og alt muligt andet. Så det er jo ikke bare lige at betale mere. Så skal du ind og spille den til i morgen. I Frederiksværk ser Peter, at bilisten i den hvide varevogn ikke har nogen sikkerhedssele på.
Der er altså ingen undskyldning. Selv på de korte ture, så kan uheldet ske. På de private optagelser her kører buschaufføren også uden sele, da han rammer en modkørende bil. Chaufføren flyver gennem forruden med hovedet først. Han overlever, men havde han haft sele på, ville han aldrig have været i livsfare. Hvis først uheldet er ude, så er det enormt vigtigt, at man har den sele på. Så jeg vælger lige at vende, og så kører jeg efter ham. Jeg har lige mistet ham kort af syne. Han er der. Og der har han lige nået at parkere bilen. Har du et kørekort, jeg må se? Jeg tror, jeg har. Det lyder godt. Ja, så er jeg sgu da heldigvis på hjemmeadressen, for det der jeg ikke engang haft med ud at køre. Han bor lige herinde, så han løber lige ind og henter det. Grunden til, at jeg egentlig tager fat i dig, det er, fordi du ikke har nogen sele på, når du kører. Og det giver jeg ret i. Ja. Og det var sådan set den store, grund til, at... Ja. Har du kørekort? Ja, ved du hvad? Okay. Ja, motorkontoret inde i Nordvestkvarteret, hvor vi var inde med min bil og omregistreret min bil til ham og hans bil til mig. Ja. Der fik de mit kørekort, og det må jeg ikke have fået tilbage. Lidt mærkelig forklaring. Men jeg vælger at ringe til vores vagtcentral, og de kan så oplyse mig, at han rent faktisk har et kørekort. Kørekort til Braga. Men bortkommet kørekort. Hvor har du mistet ja, jeg har mistet det, og så har jeg fået det tilbage, kun kørekort. Ja. Og jamen det er modtaget 6506. Okay, og den bil der, det er... Jeg låner den bil af ham, indtil min bil, den jeg har købt af ham, er færdig. Han har en masse biler, af kølebiler og sådan nogle ting. Okay, lige lukket. Ja. Og Penejne, kan du også klare en til EK 6506? Så vælger jeg også lige at spørge på bilen, om den er efterlyst for et eller andet. 6506, så står du med en Fiat Ducato van tilhørende. Der er forsikringssag på. Nå, der er forsikringssag på. Og Penejne, ja, det er modtaget. Der er ikke blevet betalt forsikring på den, og derfor bliver den efterlyst i politiets system. Så jeg skal have pladerne på den. Ansvaret for, om der er betalt forsikring på bilen, det er jo bilens ejer. Så må du henvende dig til ham, og så må du sige, ved du hvad, nu har politiet været og taget dine plader, så nu står bilen her. Må jeg lige ringe til ham? Det må du godt, ja. Sige til ham, ja, det kan du godt gøre. Hvis man kører galt, så er bilen ikke forsikret. Man kunne sagtens forestille sig, at der var nogle forurettede, som ikke fik deres penge. Så derfor så er det ulovligt at køre rundt i en bil, der ikke er forsikret. Jeg står her med politiet, og de har stoppet mig her, ikke? Politiet tager pladerne nu. Okay, det er godt. Altid. Tak. Hej. Nå, var han godt klar over, at der var Ulla Mosen? Det må han have vidst. Altså... Han lød ikke overrasket. Nej, det vil jeg sige. Det er en bøde på 1.000 kroner til ejeren, plus det koster at erhverve sig et sæt nye nummerplader. Det er sgu ikke tænkt over. Nej, men altså, når man ser, der er plader på, så er det jo ikke det første, man tjekker. Det ændrer ikke noget på sagen. Altså, jeg skal have de nummerplader, og sådan er det. Føreren af bilen får også en bøde på i alt 2.500 kroner for at køre uden sele og kørekort. Jeg kan ikke finde mere, jeg kan genere dig med. Forhåbentlig ikke. Nej. Forhåbentlig ikke. Så... Der er noget, jeg kan gerne. Må jeg nok hjemme. Ja. God aften trods alt, ikke? Hej, hej. Vlado fra Midt- og Vestsjællands politi kører til et af de områder i politikredsen, hvor de har særligt fokus på spritbilister. Jeg har kørt ud til en af vores sommerhusområder, et sted, hvor vi har erfaring for, at der bliver kørt en del spirituskørsel i det område der. Så derfor holder jeg på en sidevej og simpelthen observerer de biler, der kører forbi. Jeg ser den her personbil komme kørende forbi, og med det samme så får jeg en mistanke til, at den her er vi nødt til at kigge lidt nærmere på. Goddag. Jamen, goddag. Skal jeg lige bede om kørekortet? Det kommer nu. Skal vi gå herud, så vi ikke står ude i kørebanen? Har du fået noget at drikke i dag? Ja. Jeg har lige drukket en, mens jeg venter på min pizza. Ja, okay. Altså, jeg hører ofte, at de siger, at de har drukket en øl, og i langt de fleste situationer, så viser det sig, at det er mere end en øl. Du puster i den her sådan på afstand? Ja, det sidder i munden. Ja. Se, hvad apparatet siger i første omgang her. Ja, den skal vi lige have et pusterør på, ja. Den første screeningstest viser, at den er positiv, og så ved jeg, at der er noget alkohol. Hvor meget det er nødt til at finde ud af ved at lave en udåndingsprøve. En indånding, og så puster du sådan jævnt, der bliver ved, indtil den slår fra. Bare blive ved. Jeps. Så ser vi lige, hvad den viser. 300.
Så tror jeg ikke, du har stået her, hvis den viser 300. Ja, det gør den, så vi må vente de der. Vi venter. Yes. Jeg slukker bilen. Ja, gør du bare det. Så alkometer viser, at han har en promille på cirka 0,7. Nu skal vi vente i de her 10 minutter, inden vi tager den næste test, fordi så kan jeg vurdere, om den er stigende eller faldende. Det er lige at drukke, så vil man i løbet af ganske kort tid se meget hurtigt fald i den der. Jamen, det ved jeg, så jeg heller ikke. Hvis den nu viser samme værdi, så er der et eller andet galt. Men hvis den falder, så er der ikke noget. Skal vi så gå hjem, eller skal vi med, så ikke ungerne får pizza? Ja, vi kan vel køre pizzaen dernede og aflevere den, hvis det er. Men lad os nu se, hvad den viser, ikke, før vi begynder at tage sårene på forskud. I og med, at han inden han blæser anden gang begynder at snakke om, at dem bliver nok for høj og så videre, jamen det bekræfter bare min mistanke om, at han har altså fået mere end den ene øl der. Kan vi prøve på samme måde? Den er klar, så ser vi, hvad den viser. Så skal du ind og spille den til i morgen? Nej, jeg skal have den. Ja. En sen eftermiddag i Ramløse sidder Jørgen med en mand, der både er kendt for besiddelse af narkotika og er efterlyst af fogedretten, fordi han skylder penge. Det er meget nemmere at få ting ud af verden, hvis du har dadlerne på lommen. Jamen, jeg var ikke ude lige nu. Inden for normalt kontortid, 8.16, så vil han være blevet anholdt. Det bliver han ikke i det tilfælde her, fordi at fogedretten har lukket. Og derfor så får han sådan set i situationstegn lov til at gå. Det er i morgen. Så skal du en tur ind på stationen midt inde i Hillerød. Ja. Du gør dig en tjeneste. Nej, gør du det? Ja, det gør jeg. Nej, tusind tak. Men så skal jeg love dig. Så skal du ikke brænde mig. Mens jeg ser samtaler med ham i busskuret, der bliver jeg også opmærksom på, at han faktisk lugter alkohol. Hvor har du fået at drikke i dag? 2 øl for en times tid siden. Problemet var, at jeg var for klog. Ja. Du bliver bare med. Sådan der. Meget fint. Og den her alkoholtest, den viser så desværre, at han har en promille, den er over den tilladte. Så bliver han anholdt, og jeg tilkalder lægen. Og KSN Færdsel, jeg vil godt bede om læge herude til Frederiksværksgade og Søkrovej. Meget gæt. Hans situation nu, det er, at han er efterlyst til fogedretten. Han er konstateret, at hans promille er for høj. Og jeg har en formodning om, at han også har kørt bil i narkopåvirket tilstand. Tak skal du have. Skal du se her? Det er en narkotest. Der er jo sådan en indikator hernede. Den her, den skal være lyseblå. Det vil sige, at den her skal der køre rundt i munden. Inden gummerne, så skal der komme så meget spyt på som overhovedet muligt. Værsgo. Den tager du bare og går i gang med. Ja, hvor jeg også den ude siden af det. Ja. Hvad tæller det? Ja, det gør det. Ja. Så det er bare at køre den godt. Den skal bare give den gas. Senere i politijagt. Du holder ikke for fuld stop? Ja, der kommer ikke nogen. Jeg sad faktisk i bilen og sagde, hvis vi nu møder ham igen. Ja, så stopper vi ham. Det er kraftedeme galt over det her, det er jeg godt sige. Det kræver stil, det her, må man sige. Har du fået noget alkohol at drikke i dag? En lille bitte glas vin. I nogle tilfælde, der viser det sig, at det der glas vin, det er en spand vin i virkeligheden. Hvert år bliver over 100.000 taget på fast gerning, når de bryder loven på de danske veje. I politijagt følger vi Færdselspolitiet, når betjentene sætter en stopper for Danmarks farligste trafikanter. Har du fået noget at drikke i dag? Ja. Jeg har lige drukket en, mens jeg venter på min pizza. Ja. Vlado alkotester manden for anden gang. Hvis promillen også er for høj nu, får det konsekvenser. Kan vi prøve på samme måde? Den er klar, så ser vi, hvad den viser. Og bliver ved. Ups. Det er lige før, der ikke er luft her. Det er ikke godt, det er det samme. Jamen, da jeg blæser anden gang, så viser den praktisk det samme. Cirka 0,7 promille, og så er jeg ikke i tvivl om, at vi skal tage en blodprøve. Du er anholdt for spirituskørsel, vi skal jo tage en blodprøve. Men du kan lige tage de der pizzaer, så kan vi lige aflevere den, når du siger, det er lige dernede. Spirituskørsel er altid farligere, fordi det påvirker din evne til at reagere og tolke situationen korrekt, og dermed så øger man risiko for et uheld. Så skal du bare lige have en sele på, også på de små veje. Så siger du bare til, hvor vi skal dreje og sådan. Vi holder ikke så langt fra, hvor han bor jo. Og derfor tænker jeg, at han kan lige så godt få lov at aflevere de der pizzaer, så bliver familien glad, og så er han glad, og så kører vi ind og får taget den blodprøve. Og det har ingen praktisk betydning for blodprøven at bruge de her 10 minutter på det. Pizzaerne er afleveret hos familien, og Vlado kører mod politistationen til blodprøve.
Så når vi kommer ind i politistationen, så får du lige taget en blodprøve. Så er det det, der afgør, hvad der skal ske. Mens vi venter på, at lægen kommer, så vil jeg jo stille nogle spørgsmål, jeg skal bruge til rapporten. Principielt har det ingen betydning, hvad han svarer der, fordi det er blodprøven, der er afgørende for, hvad der skal ske efterfølgende. Hvor meget har du fået at drikke i alt det der i cirka? 3-4 øl. 3-4 øl. Yes. Min erfaring med de tal, de siger, det er, at de starter typisk med 1 øl, så på vej ind i bilen bevæger den sig til 2-3 stykker. Når vi kommer ind på politistationen, så har vi 3-4. Altså, det stiger stille og roligt på vej derhen, indtil vi får det endelige resultat. Så hvis den siger 0,7 blodprøven, så bliver det din nettoindkomst per måned gange med 0,7. Ja, nu kan vi ikke regne med. Nej, så begynder det at... ja. Det er den måde, de regner bøden ud. Og så er der jo så 3 års betinget frakendelse og nyt kørekort og alt det der halløj der. Men nu ser vi lige, hvad blodprøven viser, inden vi laver nogle endelige beslutninger. Blodprøven viste, at han havde en promille på over 0,5. Og den ligger under 1,2, så betyder det, at han får en betinget frakendelse af kørekortet og en indkomstafhængig bøde. Det er din narkotest. Der starter vi lige ud. Sådan der. Vi prøver. Vi gør den. Årets største færdselsaktion er i gang hos Nordsjællands politi. Jørgen har anholdt en mand, der både er efterlyst hos fogedretten, har for høj alkoholpromille, og han bliver nu også testet for narkokørsel, fordi han er kendt for besiddelse af narko. Så kommer jeg lige tilbage til dig. I det tilfælde her, der ved jeg, at hans promille er for høj, og han ikke kommer til at køre videre. Så jeg vælger at køre hans bil ned på en parkeringsplads lige ombadet, faktisk der, hvor vi tester for narkotika. Narkotesten er færdig, og den slår ud på kokain. Det er en lille smule overraskende. Kokain slår den ud på? Ja. Hvornår har du taget det sidst? Det tog jeg i søndags. Hvor meget? Det sidste 3-4-5 grader eller sådan noget. Ja. Men for sent lørdag nat. Ja. Hvis man har røget hash, så vil det her stof have en længere aktiv virkning i kroppen end kokain. Så det er ikke så lang tid siden, at han har taget kokain. Lægen er på vej, og så laver vi en test på både dit blod, i det der er udslag på kokain. Men vi laver også et test på dit alkohol. Og nu har vi jo lige fattet lægen, så vi laver en test på begge, både alkohol og narko. Så det er jo det. Ja. Det var ikke smart, det her. Nej. Især når du har drukket, så går man jo, og du er lidt opmærksom på sig selv. Han er jo kendt for at være besiddelse af narkotika, så derfor vil jeg lige klappe ham af. Og det betyder, at man går igennem hans lommer for at se, om der er noget, der har politiets interesse. Og det viser sig faktisk, det har han. Har du noget i lommeren, jeg kan stikke skademanden på? Ja. Nej, jeg har noget, du ikke kan lide. Det var det der? Ja, så har jeg ikke andet her at gøre med. Nej. Hvor meget er det her? I Nordsjælland kommer Peter forbi et kryds, hvor bilisterne tit ikke respekterer skiltningen. Ja, det er altså meget godt sted at sidde og lure på, om de overholder deres fuld stop. Lige nøjagtigt i det her kryds, der har man valgt at lave fuld stop, og det er fordi, at ude på den lidt større hovedvej, der er der 70 km/t, og oversigtsforholdene er forholdsvis dårlige. Så kan lige holde der, så kan vi lige se. Peter når dårligt at vende bilen, før en bil kører frem for fuld stop. I stedet for at holde helt stille, som man bør, så fortsætter den i sådan en blød bevægelse ud på den større vej. Og det er en overtrædelse af fuld stop. Man kunne forestille sig situationen, hvor den simpelthen kommer til at køre ud foran en anden, enten personbil eller motorcykel. Og det er netop, hvad der sker her på de private optagelser, hvor bilisten, der kommer fra højre, om lidt triller frem for fuld stop. Og ikke kan stoppe, før det er for sent. Når der er fuld stop i et kryds, så betyder det fuld stop. Det vil sige, at man skal holde helt stille, før man kører frem. Goddag. Grunden til at standse dig, det er, fordi du holder ikke for fuld stop. Holder ikke for fuld stop? Nej, du er lige kørt ud fra Skiby. Ja. Og der gør du bare i en glidende bevægelse. Der er en grund til, at der er fuld stop, og det er, fordi der er dårlige oversigtsforhold. Ja. Ved du hvad, jeg skriver lige en seddel, du får med, ikke også? Lige et øjeblik. Ja, det kom ikke nogen. Så jeg kiggede, men ja, jeg var langt nede i farten, men ikke nok til, at jeg stod stille, jo selvfølgelig. Altså, det er ikke nogen undskyldning. Lige pludselig, så kommer der en, der kører rigtig stærkt, eller en anden, man overser. Nå,
Brian, nu skal du se, du får din kort her igen, og så får du lidt papir af mig. Det koster 2.000. Ja. Og et klip i dit kørekort. Og det er jo forholdsvis strengt straf, hvis man kan sige det sådan. Og så, jeg kan se, du bor nede i byen, så husk det fremover. Ja, tak. Hold lige stille. Det kan være, du holder dig igen, jo. Ja, det er jo det. Det er der ingen, der ved. Nej. Altså, regler er regler. Altså, sådan er det jo. Altså, det kan jeg ikke gøre noget ved. Så, ja. Så jeg tager mit klip og min bøde, og så kører jeg videre. Peter kører tilbage til stopskiltet, og han når kun lige derhen, før føreren af en hvid varevogn dårligt sætter farten ned, inden han kører ud på landevejen. Ikke så meget som at holde stille overhovedet, så. Han holder overhovedet ikke stille. Og det er en klar overtrædelse. Det er færdselspolitiet. Ja, det kan jeg sige. Ja. Har du kørekort, jeg må se? Ja da. Er det bare sådan noget rutine, eller hvad? Ja. Eller? Det er fordi, du ikke respekterer det fulde stop hernede, når du kører ud fra hovedgaden. Du kører bare lige så stille og roligt ud der. Det er han meget uforstående overfor. Han synes nærmest, det er lidt latterligt, at jeg stopper ham på det grundlag. Så det betyder, at du ud over en bøde også får et klip i dit kørekort? Ved du hvad? Ved jeg hvad? Nej, det hænger ikke helt ærligt. Det er ikke din mening. Altså, Jo, det er det. Der er gået 2 dage siden Vladus sidst kørte her i sommerhusområdet og stoppede en spritbilist, der var på vej hjem med pizza til familien. Det var sgu ham, du. Nu ser han samme mand komme imod sig igen. Den kan jeg med det samme genkende som den bil, jeg stoppede for 2 dage siden, hvor føreren var påvirket af spiritus. Jeg har jo ligesom dårlig erfaring med ham. Når jeg ser en bilist, som jeg har taget kort for inden for spirituskørsel, så skal han stoppes igen. Om ikke andet, så signalværdien af, at vi holder altså øje med dig. Jeg tror, han også med det samme har genkendt den bil, jeg kører i, og så stiger føreren ud. Goddag. Vi bliver nødt til at stoppe dig og se. Må du se kørekort eller kender? Jeg må hellere se det sådan rent farvelt, jo. Nej, jeg tror ikke på ham, når han siger, at kun har drukket en øl. Det virker for oplagt for mig til, at han bare siger det her med en øl, hver gang han bliver stoppet. Du har selv skrevet? Ja. Det er godt, du har det stadigvæk. Yes. Ja. Vi tager lige og ser, hvad den viser. Ja. Er det alt, hvor du har fået den ene der? Nej, jeg fik også en formiddag, så en tidligere på morgenen. Du kender den. Du puster hen imod den her på afstand, så ser vi, om den siger positiv eller negativ. Jeg sad faktisk i bilen og sagde, hvis vi nu møder ham igen... Ja, så stopper vi ham. Ja, faktisk. Prøv at være helt ærlig. Så tager vi en alkotest, og den viser sig at være positiv igen. Nej, den siger jo noget. Jeg har lige siddet og drukket en... Ja, det gør den. Vi må have en med røret igen. Du tager bare en indånding og bliver ved med at blæse, til den slår fra. Jeps. Bilisten er jo helt med på, hvad der skal ske. Han kender jo proceduren. Han har faktisk lige prøvet den for 2 dage forinden. Så vi tager den her udnæringsprøve. Hvor gemmer dig ikke? Nej, jeg var på vej hernede. Vi har lige været oppe i Ejby med nogle knaller, der fræste rundt deroppe. De var selvfølgelig væk, så tænkte jeg, nu kører vi lige en tur hernede og kigger, når vi lige være herude. Den her gang er der altså under. Så du kan få lov at køre. Jeg har lige ligget og blæst den af. Så det behøver vi ikke at... Men du kan se her, du er tæt på. Den er 0,48. Ja. Så du skal dele med ikke have mere af dig i hvert fald, hvis du skal køre bil. Det var det. Det er ikke ulovligt at køre med en promille på 0,4, men det er jo en adfærd, som i hvert fald er kritisabel. Man kan undre sig lidt over, at man for 2 dage siden er blevet taget for spirituskørsel ud til en blodprøve. Og et par dage senere, så drikker man igen og kører rimelig tæt på grænsen. Så jeg håber jo, hver gang jeg stopper en spirituspåvirket bilist, at de lærer noget. Desværre er min erfaring, at det holder sjældent stik. Jeg har jævnlige genganger, og det viser jo også, at det er jo en adfærd, der skal ændres. Så derfor er det en alkoholbehandling, de skal have fat i, og hvis de selv kan erkende det, så er de nået rigtig langt. Nej, noget du ikke kan lide. Det var det der? Ja, så har jeg ikke andet her at gøre med. Nej. Hvor meget er det her? Jeg ved jeg sgu ikke. Et halvt gram, eller måske under et halvt gram hæs. Ja. Ja. Kan du lægge det deroppe, det du har i lommerne? Så laver jeg din klapper på dig. Hos Jørgen fortsætter problemerne med at hobe sig op hos manden. Der har han en klump hash. Ja tak. Sæt du bare ned igen. Sammen stummer den der. Sådan der. Udi. Som ikke den helt store overraskelse, så blev det ikke for overtrædelse lov med at få sendt stopper. I det vil være besiddelse af cirka 0,5 gram hash. Jeg går selvfølgelig hjem og kontrolopvejer det.
Ikke også? Den skal du have med. Og jeg beholder resten, og jeg beholder selvfølgelig også klumpen her. Og så tager vi den lidt derfra. Fra at være eftersøgt til en fodret, så er han jo stadig eftersøgt til en fodret. Han har kørt i spirituspåvirket tilstand. Han har kørt i narkopåvirket tilstand. Og nu har han også blevet fundet i besiddelse af stof. Så den her sag, den begynder jo at udarte sig lidt mere end først antaget. Så det har nogle alvorlige konsekvenser for ham. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Hvis du kommer ind, så lige sætter dig i stolen her. I den armstol? Ja. Imens er lægen kommet for at tage blodprøver. Det er dem, der afgør, om manden skal dømmes for både sprit- og narkokørsel. Det viser sig efterfølgende, at blodprøven omkring alkohol, den er negativ. Det vil sige, at han er under den tilladte grænse. Så der er ikke nogen sag på den. Den bliver afsluttet der. Men derimod sagen omkring kokain, det viser, at der er kokain i blodet. Så det får en konsekvens for ham. Jeg skal selvfølgelig slutte høre, om du kan kende det, nu sigter sig for her. Det kan du godt. Ja. Hvorfor er ude af Jeg ved det ikke. Men det er din ret. I det tilfælde her, der står en straf til, at han får en frakendelse af førerretten i 3 år. Udover det får han 2.000 kroner i bøde for hashklumpen, og en bøde svarende til en hel månedsløn efter skat for narkokørslen. Jeg har så efterfølgende fulgt op på det her, og sidste gang jeg så efter, der havde han ikke været inde hos fodretten nu. Det vil sige, at han er stadig efterlyst. Og det køretøj, han så har kørt i, er faktisk også afmeldt i dag. Så jeg følger op på den, og når jeg kommer på de kanter, så tager jeg både ud og kigger efter bilen, men jeg tager selvfølgelig også ud og kigger efter ham. Den store aktion med 9 holdbetjente fortsætter. Per, som er leder af aktionen, er kørt til et stophold i Helsinge. Prøv at se dit kørekort en gang. Der kommer lige en kollega hen her, så prøver du lige at puste i et algometer. Ja. Der kommer lige en anden politi her med et algometer, som du får lov at puste i. Ja. Og vi får kontrolleret rigtig mange biler og fører. Vi har så, desværre kan vi sige, fået fat i et antal spiritusbilister og narkotikapåvirkede førere. Det kørekort, der har været, det er gyldigt til at køretøjer. Ganske lidt. Kun bil og ikke andet. Nej. Jeg har glemt mit kørekort. Det gør jeg altid. Den ligger i en anden taske. Nu er jeg oppe og træne en dag, så ligger den oppe i min arbejdstaske. Fint. Hvis du lige venter op, ikke? Gå og sende færdsel forspørgsel med Oscar Lima-skifte. Han er ikke søgt, og hans kørekort bliver til Bravo. I sådan en lille by som den her, der kører rigtig mange rundt, som får lidt at drikke og sådan noget. Så det synes jeg er fint, specielt når der er børn til stede og alt det. Vi er ude resten af aftenen og er massivt til stede her i Gribskov Kommune i aften. Så jeg vil næsten tro, at man kan dårligt køre igennem Gribskov Kommune uden at blive standset af politiet. Ikke så meget som at holde stille overhovedet. Peter har stoppet en mand, der er kørt over for fuld stop, men det mener bilisten ikke, at han skal straffes for. Helt ærligt, det er ikke din mening. Altså, Jo, det er det. Det er simpelthen for åndssvagt. Okay, jeg går ud fra, at vi er enige om, hvad fuld stop det betyder. Og ved du hvorfor der er fuld stop? Ja, det ved jeg godt. Altså, men der er jo oversigt, ligesom der er oversigt her, ikke? Altså, det mener du? Ja, det kan jeg nu. Okay. Han prøver meget at argumentere for, hvorfor han synes, at det her det er lidt langt ude i skoven. Han kan ikke helt se, at han har gjort noget galt. Men det er altså en overtrædelse af færdselsloven, når man ved fuld stop ikke holder helt stille. Det er der en grund til, at vi to diskuterer, fordi det er jo sådan, det er, ikke også? Du skriver lige en seddel, du får med herfra, ikke også? Så hvis du lige... du bestemmer åbenbart lidt mere, end jeg gør, ikke? Altså, eller du har en anden opfattelse af det. Ja, det har jeg. Ikke også? Så ja, lige et øjeblik, Tom. Ja. Altså, jeg kan sagtens se, om der kommer nogen, der både den ene eller den anden vej fra. Altså, så det der med, at jeg skal simpelthen stoppe helt op, det er hul i hovedet. Bor jeg jo i området, så man må sige, at jeg kender udmærket skiltet dernede og ser det mange gange i løbet af en dag her. Det kan da godt være, at han kører i krydset tit, men det er jeg sådan set fløjtende ligeglad med. Det er kraftedeme galt over det her, det er jeg godt sige. Ja, altså, men Torben, så må jeg vente den om og spørge, hvis nu du kom kørende ude på Skibyvej, og der er en, der kører ud foran dig, fordi han ikke kigger så ordentligt for, og der sker et uheld. Hvad vil du så? Så synes du også, det er okay? Så synes du, det er en latterlig forseelse, eller hvad? Jamen, Henrik, der kommer jo ikke nogen. Alle hold i den store aktion er nu flyttet videre til nye kontrolposter. Jørgens hold er i Vejby. Under den her kontrol her, der kommer der også en lille rød Puk Maxi. Den skal også tjekkes. Det er jo stadig et motorstøjet køretøj, så det er på nok samme måde som bil. Goddag. Det er færdselspolitiet. Det er ikke noget Ja. Jeg skal lige dig til at slukke banditten. Sådan der. Og så skal jeg lige se en præmiekvittering. En hvad? Præmiekvittering på tegnet forsikring. Når man kører rundt på en Puk Maxi, så er den så gammel, med al respekt, at den ikke skal være indregistreret. Og det betyder, at for man kan konstatere, om den også er forsikret, så skal man have en præmiekvittering på sig. Så den her kvittering her, jeg gerne vil se, det er et print fra nettet.
der viser, at han også har betalt sin forsikring på knalleren. Det har jeg ikke. Hvorfor har du dog det? Fordi jeg lige samlede den. Ja, og det skal jeg dig til at tage hjælpen en anden gang. I den her forbindelse, hvor jeg standser ham, og med min samtale omkring hans præmiekvittering, der kan jeg godt fornemme, at han lugter af alkohol fra munden. Og så skal der også blæse i alkometer her engang. Har du prøvet det her før? Nej. Nej. Ligesom når du blæser stearinlys ud, så blæser du bare ned i den her. Bare mere nu. Men manden har meget svært ved at blæse i alkometeret. Der er sgu ikke meget liv i dig. Den her screening her af ens udånding kræver ikke ret stor kraft. Nu gør jeg det. Sådan der. Det er bare et og så er testen sådan set færdig. Lad os få den overstået og gå videre med det egentlig. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Ja, det er fedt. Vi kæmper. Lad os prøve igen. Jeg kan ikke, altså jeg har røget så mange. Jeg holder op med at ryge. Jeg kan ikke. Du kan ikke mere end det? Nej. Nå. Jeg henter lige rigtig alkometer lige deroppe. Så jeg tænker selvfølgelig mit i forhold til, at han ikke kan lave det pust her, for det kræver ikke ret stor kraft. Men det kan han ikke, og det bekræfter mig i min mistanke om, at han måske faktisk er påvirket af alkohol. Så derfor henter jeg mit rigtige alkometer. Godt. Blæs alt, hvad du kan. 4-6 sekunder, så kommer der højt klik. Sådan der. Meget bedre. Det var det. Hvor meget har du fået at drikke i dag? Jeg har fået 3 bajer og sådan noget lige herovre, fordi jeg var på skære noget drivhusglas hos en kammerat. Og ikke, altså... Ikke andet? Nej. Nej. Hvornår har du drukket den sidste øl? For et øjeblik siden, inden jeg satte dem op på den her. Men lige nu der er du anholdt for spirituskørsel. Senere i politijagt. Med der er grøn mælkekasse. Det kræver stil, det her, må man sige. Jeg har sat kursen i Højbæk-motorvejen går udefra. Ja, har du fået noget alkohol at drikke i dag? Den skal du have godt under tungen og om i siderne. Det kommer til at koste dig en bøde, og så kommer det også til at koste dig at klippe i dit kørekort. Hvert år bliver over 100.000 taget på fast gerning, når de bryder loven på de danske veje. I politijagt følger vi færdselspolitiet, når betjentene sætter en stopper for Danmarks farligste trafikanter. Altså, hvad jeg gjorde galt, ikke? Hos Peter forsøger bilisten, der kørte over for fuld stop, stadig at slippe for bøden. Ja, men det kan jeg fandme ikke komme over det her, det kan jeg altså ikke. Altså, og det er også derfor, det tog mig så lang tid at stoppe for jer, ikke? Altså. Der er rent faktisk i det her kryds ikke specielt god oversigt, og bremselængden og reaktionstiden er altså lang, når man kører 70 km/t. Så hvis der opstår en farlig situation derude, så kan det nemt gå grueligt galt. Prøv nu så at køre til motorvejen, ikke? Altså, og så fang alle de der bilister, der ligger og kører ude i midtersporet, ikke? Ja, altså, der er ikke kørt kampagne på i 100 år, ikke? Altså, ja, han er sagt. Dem tager vi også. Det er altid alle de andre, men det vi kan gøre noget ved, det er, hvordan vi selv kører derude. Torben, du må videre. Ja. Han er jo meget diskussionslysten, og det er fint nok, men nu er vi ligesom nået dertil, hvor at, nu kan vi ikke taske mere langhalm på den. Hvis ikke han er enig i min betragtning, så må han jo gå videre med den og lade en dommer se på sagen. Kør forsigtigt, og god dag trods alt, ikke? Ja, tak. Det er godt. Ja. Hej du. Peter kører tilbage til krydset, men når ikke engang at standse, før den næste bil kører frem for fuld stop. Skal vi se, hvad han gør. Se, han fortsætter uden på nogen måde at holde helt stille. Goddag. Det er færdselspolitiet. Har du kørekort, se? Grunden til, at jeg standser dig, det er, fordi du ikke respekterer det fulde stop hernede, da du kører fra hovedgaden og ud på Skibbyvej. Ja, okay. Der er fuld stop. Der skal du holde stille, fordi oversigtsforholdene er dårlige. Selvfølgelig. Ja. Og det kommer til at koste dig en bøde, og så kommer det også til at koste dig at klippe i dit kørekort. Ja. Lige et øjeblik, Frank, så vender jeg tilbage. Det var fordi, jeg synes, jeg kunne se, der var fri bane, så kører jeg selvfølgelig bare, uden at holde helt stille. Det er bare fordi, jeg kører der hver dag, ikke? Så tænker man nok ikke lige med hjernen altid. Sådan er det. Bøden er på 2.000 kroner, og at klippe i kørekortet, det er forholdsvis dyrt. Ja, tak. Så må I komme godt derud af og køre forsigtigt, ikke? Ja, tak. Og god arbejdsløs, ikke? Det er godt. Hej, tak. Dagens aktion ude i krydset, den gav jo 3 sager på ret kort tid. Og det fortæller mig jo bare, at det kryds er et sted, jeg skal komme ud igen og have lidt fokus på. Så det er ikke sidste gang, jeg har været derude. Og gjort klar. Det var 2. Henrik fra Midt- og Vestjyllands politi bliver kaldt op på radioen. Der er kommet en anmeldelse om en mulig spritbilist. Den slinger voldsomt fra side til side. Mulig 53. Kom.
Og Pivot på, jeg har sat kursen. Der er en borger, der har ringet ind til vagtcentralen. Han kører efter en mulig spritbilist. I hvert fald en bil, der slinger voldsomt fra side til side på motorvejen. Og han ligger et par kilometer foran os. Det er nok en af de farligste situationer på en motorvej. Det er høj hastighed, vi kører med. Spritbilisme med aldrig nogensinde, hvad han kan finde på. Så derfor er det vigtigt for mig at komme hurtigt frem. På de private optagelser her kommer en spritbilist kørende ind i et sving, som han ikke magter. Hans promille får store konsekvenser for den modkørende. Når han er fuld og kører i en bil, så er det jo et våben, han har i hænderne, og det skal vi få bragt til standsning. Og 9502, man har netop passeret et dyrskueplads, og han er meget usikker. Man kører omkring 100, kom. Og Pivot modtaget, jeg er ved Grevinge. 9502 anmelder har sat havariblænke i gang, og den kører lige foran dem. Kom. Og Pivot, kontakten 9502. Det er Færdspolitiet. Har du et kørekort, jeg må se? Ja. Tak for det. Har du fået noget alkohol at drikke i dag, Jacob? En lille bitte glas vin for okay. over halvanden time. Pust det ned den her gang. Hvornår har du drukket den sidste øl? For et øjeblik siden, inden jeg satte mig op på den her. Men lige nu der er du anholdt for spirituskørsel. Det er endelig lykkes Jørgen at alkoteste føreren af den røde Puch Maxi, og testen er positiv. Og det kan ikke være rigtigt, det der. Det er nemlig rigtigt. Klokken er 46. 20.46. Indtil videre så er du anholdt for spirituskørsel. Den her test her, den viser, at han har en promille på 1,26. Og det er faktisk meget. Nu går den gå 10 minutter. Okay. Er den nedadgående, så løser tingene af sig selv. Er det opadgående, så skal vi have fat i en læge. Så Jørgen og føreren må vente. Hvor hurtigt kan bedste køre? Ja. 30? De kan køre hurtigere. Ja, det kan godt være. Ja, det kan de. Men det er jo en klassiker efterhånden. Ja. Det er også derfor, jeg er glad for den. Og med en der grøn mælkekasse. Det kræver jo stil, det her, må man sige. Ja. Det gør den. Jamen på Maxi, det er jo en klassiker i dag. Den er jo klassisk, fordi den er rød, og samtidig med, så er der også den her famøse mælkekasse bagpå. Og det er en klassiker. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Så jo, det er et sjældent køretøj i dag, og den ser jo faktisk rigtig, rigtig vedligeholdt ud. Er du klar igen? Ja. Når du er klar, så er jeg klar. Det er godt. Tak for det. Promillegrænsen er 0,5. Det kan ikke være rigtigt, det er jo. Det viser sig desværre for hans udkommende, at promillen faktisk er stigende, og nu er promillen op på 1,3. Nå, jamen så må vi tage et blodprøve. Ja. Der er ikke mere det jo. Nej. Og konsekvent færdsel har brug for en læge. Og stemningen er sådan set ok, også selvom han er anholdt. Så skal vi stadig bibeholde den her respekt for hinanden. Den er godt nok pæn, ja, det er den. Den helt nye model? Ja, det er det. I den her situation, så ved jeg, at han er påvirket af alkohol. Og det kan godt være i den her forbindelse med en samtale, vi nu har, at der er nogle ting, han har misset. Er det noget, du gerne vil spørge om, når du tvivler? Nej. Det er en telefon derovre. Hvorfor? Hans kommentar til det er, om han vil gerne have hjælp til at have de her pigers telefonnummer. Og det er måske ikke lige det svar, jeg har forventet. En telefonnummer, der giver derovre? Det kan ikke hjælpe dig. Hvor kan du ikke det? Nej. Du er politimand? Nej. Det går sgu ikke. Der skete der noget. Det gjorde der. Så kommer lægen, der skal tage den afgørende blodprøve. Hallo. Yes. Nu er klokken 21.42. Ja. Og nu er du løsladt. Ja, det kan jeg forstå. Ja. Nu har jeg fået suget mit blod. Ja. Jeg siger tak for god behandling. Og det er kom godt. Det er godt. Det er godt. Hej igen. Hej. Blodprøven var meget over det tilladte. Så knallertføreren får en bøde på 2.000 kroner, og så mister han i en periode retten til at køre på lille knallert. Årets største aktion er slut. I alt blev 103 sigtet for overtrædelser af færdselsloven, og 14 spiritus- og narkobilister blev taget af vejene.
Den her type aktion er ikke den sidste, vi laver den slags, så det er slet ikke nogen tvivl om. Man skal egentlig tænke på, at det her er ikke en fredag eller en lørdag. Det her er en ganske almindelig onsdag aften i sommerhalvåret, og det er jo lidt tankevækkende. Husk ned den her gang. På motorvejen alkotester Henrik den mulige spritbilist. I nogle tilfælde, der viser det sig, at det der glas vin, det er en spand vin i virkeligheden. Ja, det var fint. Men alkoholtesten, den viser altså en promille på 0,0. Prøv lige at slukke bilen og komme over til mig i bilen en gang. Så jeg bedre kan vurdere, hvordan reagerer hans pupiller over for lyset. Er det bare en urutineret bilist, eller er det en, der er påvirket af narko? Hvad med narko? Tager vi noget af det? Nej. Der er bare nogen, der ringer ind, fordi de er meget forundret over din usikre kørsel. Så de siger, at du slinger og kører lidt op og ned i hastighed, og det var de lidt bekymret for. Så de troede, du var lidt fuld. Jeg har i forhold til hastighed. Det vil jeg ikke mene. Har du prøvet narko engang? Aldrig. Okay. Ved du hvad, nu tager jeg en test på dig. Du skal have den her ind i munden, der hvor du samler lidt spyt. Nå, ja. Ikke også? Du må ikke suge på den, du må heller ikke tykke på den. Ja, anmelderen han siger, at han har kørt så usikkert og så slingerne, at jamen, jeg skal simpelthen udelukke, at der ikke også er noget narko i det der. Jeg kan ikke vurdere på stedet, om der er noget eller ikke er noget, og der vil jeg simpelthen bruge narkometeret. Jeg prøver lige at samle for meget spyt. Ved du hvad, det er fint det der, kan jeg se. Der er rigeligt. Fordi når den bliver blå, så er der rigeligt med spyt. Der går 7-8 minutter, så har vi et resultat af narkotesten. Du er heller ikke på noget medicin eller noget? Det eneste, jeg er født med ganesmaldefejl, men det okay. Er bare... Ja, men det får du ikke noget for, jo. Overhovedet ikke. Og derfor er der også nogen, der måske kunne tro, at jeg var på et eller andet, ikke? Ja. Ved du hvad, der er ikke noget narko, du. Som du selv siger. Det kunne jeg jo selv. Men altså, jeg kan jo sige nok så meget. Jamen, der er nogen, der har løjet for mig før, så jeg stoler ikke på folk indtil det modsatte er bevist. Han er ikke påvirket af noget som helst, så mit bud er, at han er en meget urutineret bilist. Anderledes kan jeg ikke forklare det. Hvis man tror, at en bilist han er påvirket, så skal man ringe 112. Og så, hvis man har mulighed for det, så bliv i nærheden af bilen eller bag bilen og observer, hvad der sker. Vlado og de andre er tilbage i det nye år, men husk, at du til enhver tid kan streame masser af politijagt på Dplay. Nu kan du tage med svær quiz til Gran Canaria i sæsonafslutningen på Svindlerjagt, hvor rigtig mange danskere bliver narret af garvede og voldsomme butikssælgere. Hvert år bliver over 100.000 taget på fast gerning, når de bryder loven på de danske veje. De trykker speederen i bund, de har sprit i blodet, og de tager ingen hensyn til andre. I Politijagt følger vi Færdselspolitiet, når betjentene sætter en stopper for Danmarks farligste trafikanter. I dette afsnit... Du får pokker drikker øl om formiddag, inden du skal på arbejde. Ved du hvad? Ved jeg hvad? Hænger ikke helt ærligt, det er ikke din mening. Har du noget lommeren, jeg kan stikke skaberen på? Ja. Du holder ikke for fuld stop. Det kommer ikke nogen. Mulig spritbelæs på motorvejen. Har du kørt på? Det må jeg ikke have fået tilbage. Lidt mærkelig forklaring. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Ja, det er fint. Vi kæmper. Den skal du have godt under tungen og om i siderne. Det var ikke smart, det her. Nej. I Nordsjælland er Jørgen sammen med mange kollegaer på vej ud til årets største aktion i politikredsen. I dag laver vi en totalkontrol. Så der kommer en masse ressourcer med en masse kompetencer, som bliver fordelt på forskellige hold rundt omkring i vores politikreds. Udelukkende med det formål at have fokus på sprit, narkotika og hvad der ellers ruller op under neglene. Det stopper til, jeg skal til i første omgang. Det er i Ramløse. Og den måde, vi strukturerer det på, det er, at den kørsel, der kører ud af byen, bliver stoppet af et hold. Goddag, Færdselspolitiet. Tak skal du have. Så skal vi høre, om du har noget alkohol i dag. Og den kørsel, der kører ind i byen, bliver også stoppet af et andet hold. Der kommer lige en kollega, så skulle lige have dig til at blæse i alkometeren nemlig. Der går ikke ret lang tid, så stopper jeg køretøj, hvor jeg kan med det samme konstatere, at føreren faktisk lugter alkohol. Det er en skidt, du roder ud i. Jeg spørger ham, hvor han er på vej hen, og han oplyser faktisk, at han er vagt, og han er på vej til sit arbejde. Har du et problem med alkohol? Ja. For pokker drikker du så øl om formiddagen, inden du skal på arbejde om eftermiddagen. Det var fordi, jeg ikke kan lave det havearbejde. Ja, det skal du lade være med. Ja. Så også skal du tage cyklen på arbejde. Ja. Det er skidt stil, det her. Ja. Han er lige under grænsen, og det synes jeg i min verden, at det er forkasteligt. Og det gør jeg ham også opmærksom på. Du er under grænsen. Ja. Men uanset hvad, så er du beruset. Er det således, at du indbeser færdsuheld, og selvom du er under promillegrænsen,
så tillægger man dig skylden for at være en og så årsagen til uheldet. Nu er jeg sovet til timer, så tænker jeg over det. Ja. Kør nu forsigtigt. Ikke? Godt. Få kilometer derfra, nær Helsinge, står aktionens leder sammen med en af de i alt 9 grupper af betjente, der kontrollerer trafikanter i dag. Og der er en god grund til valget af tid og sted for aktionen. Hej. Du har et kørekort med? Ja. Tak skal du have. Vi har specielt målrettet indsatsen i dag, fordi vi via vores analyser kan se, at Gribskov Kommune, det er faktisk den kommune i vores politikreds, hvor der sker flest ulykker, hvor spiritus er en del. Og dagen i dag, det er den ugedag, hvor der faktisk statistisk sker flest spiritusulykker. Ja, kør lige frem til ham, der står og vinker der. I Ramløse har Jørgens kollega stoppet endnu en bilist, som får hans alarmklokker til at ringe. Hvad er det for en af dem? Er ham i den blå, eller hvad? Ja. Så Jørgen kalder op til vagtcentralen for at tjekke op på manden. Og går sende et stykke til KR. Gruppe 3. Og jeg undersøger vent. Og den her person her viser sig at være efterlyst. Efterlyst betyder, at man i en eller anden form for en sammenhæng er efterlyst af politiet eller andre myndigheder. Bilisten her er efterlyst af fogedretten, fordi han skylder penge. En anden ting, det var, hvad er han kendt for? Han er kendt for lov med. Så bliver jeg gjort opmærksom på, at han er kendt i vores system for blandt andet lov for sende stoffer. Ja, hvor han har fået udretning og beskæret noget for, man lov 3 gram kokain. Allerede der, så tilkalder jeg et køretøj, hvor vi har et narkometer i, men har fokus på fogedsagen til at starte med. Og Gårdsen Færdsel, kan du sende et narkometer ud til Frederiksværks Gade og Søkrovej? Vi er på vej. Du er efterlyst. Ja, i fogedretten. I det tilfælde her har han ikke mødt op, og han har ikke overholdt de aftaler, der tidligere blev lavet, og derfor er der lavet en anholdsbeslutning på ham. Ja, jeg tænker på, hvis jeg kunne betale nu eller andet. Ikke nu, men jeg har 2.000 kroner. Jeg ved, jeg har en kammerat, der i hvert fald kan låne pengene lige hernede, hvor jeg kørte fra. Ja, men nu er du trukket så langt, ja, og på fogedretten, der er jo morrenter på og alt muligt andet. Så det er jo ikke bare lige at betale mere. Så skal du den spille den til i morgen. I Frederiksværk ser Peter, at bilisten i den hvide varevogn ikke har nogen sikkerhedssele på. Der er altså ingen undskyldning. Selv på de korte ture, så kan uheldet ske. På de private optagelser her kører buschaufføren også uden sele, da han rammer en modkørende bil. Chaufføren flyver gennem forruden med hovedet først. Han overlever, men havde han haft sele på, ville han aldrig have været i livsfare. Hvis første uheldet er ude, så er det enormt vigtigt, at man har den sele på. Så jeg vælger lige at vende, og så kører jeg efter ham. Jeg har lige mistet ham kort af syne. Han er der. Og der har han lige noget at parkere bilen. Har du et kørekort, jeg må se? Jeg tror, jeg har. Det lyder godt. Ja, så er jeg sgu da heldigvis på hjemmeadressen, for det der ikke engang haft med ud at køre. Han bor lige herinde, så han løber lige ind og henter det. Grunden til, at jeg egentlig tager fat i dig, det er, fordi du ikke har nogen sele på, når du kører. Og det giver dig ret i. Ja. Og det var sådan set den store, grund til, at... Ja. Har du kørekort? Ja, ved du hvad? Okay. Ja, motorkontoret inde i Nordvestkvarteret, hvor vi var inde med min bil og omregistrere min bil til ham og hans bil til mig. Ja. Der fik de mit kørekort, og det må jeg ikke have fået tilbage. Lidt mærkelig forklaring. Men jeg vælger at ringe til vores vagtcentral, og de kan så oplyse mig, at han rent faktisk har et kørekort. Kørekort til Braga. Men bortkommet kørekort. Hvor har du mistet det? Ja, jeg har mistet det, og så har jeg fået det tilbage, kun kørekortet. Ja. Og Penang, jamen det er modtaget 6506. Okay, og den bil der, det er... Jeg låner den bil af ham, indtil min bil, den jeg har købt af ham, er færdig. Han har en masse biler, af kølebiler og sådan nogle ting. Okay, lige lukket. Ja. Og Penang, kan du også klare en til EK 6506? Så vælger jeg også lige at spørge på bilen, om den er efterlyst for et eller andet. 6506, så står du med en Fiat Ducato van tilhørende. Der er forsikringssag på. Nå, der er forsikringssag på. Og Penang, ja, det er modtaget. Der er ikke blevet betalt forsikring på den, og derfor bliver den efterlyst i politiets system. Så jeg skal have pladerne på den.
Ansvaret for, om der er betalt forsikring på bilen, det er jo bilens ejer. Så må du henvende dig til ham, og så må du sige, ved du hvad, nu har politiet været og taget dine plader, så nu står bilen her. Må jeg lige ringe til ham? Det må du godt, og ja. sige til ham, Ja, det kan du godt gøre. Hvis man kører galt, så er bilen ikke forsikret. Man kunne sagtens forestille sig, at der var nogle forurettede, som ikke fik deres penge. Så derfor så er det ulovligt at køre rundt i en bil, der ikke er forsikret. Jeg står her med politiet, og de har stoppet mig her, ikke? Politiet tager pladerne nu. Okay, det er godt. Altid. Tak. Hej. Nå, var han godt klar over, at der var Ulla det må han have vidst. Nå, det må han have vidst. okay. Altså. Han lød ikke overrasket. Nej, det vil jeg sige. Det er en bøde på 1.000 kroner til ejeren, plus det koster at erhverve sig et sæt nye nummerplader. Det er sgu ikke tænkt over. Nej, men altså, når man ser, der er plader på, så er det jo ikke det første, man tjekker. Det ændrer ikke noget på sagen. Altså, jeg skal have de nummerplader, og sådan er det. Føreren af bilen får også en bøde på i alt 2.500 kroner for at køre uden sele og kørekort. Jeg kan ikke finde mere, jeg kan genere dig med. Forhåbentlig ikke. Nej. Forhåbentlig ikke. Så... Der er noget, jeg kan gerne. Må jeg nok hjemme. Ja. God aften trods alt, ikke? Hej, hej. Vlado fra Midt- og Vestsjællands politi kører til et af de områder i politikredsen, hvor de har særligt fokus på spritbilister. Jeg har kørt ud til en af vores sommerhusområder, et sted, hvor vi har erfaring for, at der bliver kørt en del spirituskørsel i det område der. Så derfor holder jeg på en sidevej og simpelthen observerer de biler, der kører forbi. Jeg ser den her personbil komme kørende forbi, og med det samme så får jeg en mistanke til, at den her er vi nødt til at kigge lidt nærmere på. Goddag. Jamen, goddag. Skal lige bede om kørekortet? Det kommer nu. Skal vi gå herud, så vi ikke står ude i kørebanen? Har du fået noget at drikke i dag? Ja. Jeg har lige drukket en, mens jeg venter på min pizza. Ja, okay. Altså, jeg hører ofte, at de siger, at de har drukket en øl, og i langt de fleste situationer, så viser det sig, at det er mere end en øl. Du puster i den her sådan på afstand. Ja, det sidder i munden. Ja. Se, hvad apparatet siger i første omgang her. Ja, den skal vi lige have et pusterør på, ja. Den første screeningstest viser, at den er positiv, og så ved jeg, at der er noget alkohol. Hvor meget det er nødt til at finde ud af ved at lave en udåndingsprøve. I en indånding, og så puster du sådan jævnt, der bliver ved, indtil den slår fra. Bare bliv ved. Jeps. Så ser vi lige, hvad den viser. 300. Så tror jeg ikke, du har stået her, hvis den viser 300. Ja, det gør den, så vi må vente lige der. Vi venter. Yes. Jeg slukker bilen. Ja, gør du bare det. Så alkometer viser, at han har en promille på cirka 0,7. Nu skal vi vente i de her 10 minutter, inden vi tager den næste test, fordi så kan jeg vurdere, om den er stigende eller faldende. Den lige er drukket, så vil man i løbet af ganske kort tid se meget hurtigt fald i den der. Jamen, det ved jeg, så jeg heller ikke. Hvis den nu viser samme værdi, så er der et eller andet galt. Men hvis den falder, så er der ikke noget. Skal vi så gå hjem, eller skal vi med, så ikke ungerne får pizza? Ja, vi kan vel køre pizzaen dernede og aflevere den, hvis det er. Men lad os nu se, hvad den viser, ikke, før vi begynder at tage sårene på forskud. I og med, at han inden han blæser anden gang begynder at snakke om, at dem bliver nok for høj og så videre, jamen det bekræfter bare min mistanke om, at han har altså fået mere end den ene øl der. Kan vi prøve på samme måde? Den er klar, så ser vi, hvad den viser. Så skal du ind og spille den til i morgen? Nej, jeg skal have den. Ja. En sen eftermiddag i Ramløse sidder Jørgen med en mand, der både er kendt for besiddelse af narkotika og er efterlyst af fogedretten, fordi han skylder penge. Det er meget nemmere at få ting ud af verden, hvis du har dadlerne på lommen. Jamen, jeg var ikke ude lige nu. Inden for normalt kontortid, 8.16, så vil han være blevet anholdt. Det bliver han ikke i det tilfælde her, fordi at fogedretten har lukket. Og derfor så får han sådan set i situationstegn lov til at gå. Det er i morgen, så skal du en tur ind på stationen midt ind i Hillerød. Ja. Du gør dig en tjeneste. Nej, gør du det? Ja, det gør jeg. Nej, tusind tak. Men så skal jeg love dig. Så skal du ikke brænde mig. Mens jeg ser samtaler med ham i buskuret, der bliver jeg også opmærksom på, at han faktisk lugter af alkohol. Hvor meget har du fået at drikke i dag? 2 øl for en time tid. Men problemet var, at jeg var for klog. Ja. Du bliver bare med. Sådan der. Meget fint. Og den her alkoholtest, den viser så desværre, at han har hans promille, den er over den tilladte. Så bliver han anholdt, og jeg tilkalder lægen. Og KSN Færdsel, jeg vil godt bede om læge herude til Frederiksværksgade og Søkrovej.
Mig gæt. Hans situation nu, det er, at han er efterlyst til fodretten. Han er konstateret, at hans promille er for høj. Og jeg har en formodning om, at han også har kørt bil i narkopåvirket tilstand. Tak skal du have. Skal du se her? Det er din narkotest. Der er jo sådan en indikator hernede. Den her, den skal være lyseblå. Det vil sige, den her skal du køre